vi skal se bagud for at kunne lave møbler til nutiden og til fremtiden. Vi har sådan en stolsamling her på akademiet. Det er jo ikke bare en masse gamle stole, det er jo simpelthen viden, som er låst fast i de her møbler. Og den viden kan vi aktivere ved at komme helt tæt på de her møbler og finde ud af, hvordan de er sat sammen og hvordan de bruger materialer og sådan noget. Netop for at bygge videre på historien og bygge videre på den stærke møbeltradition, vi har i Danmark. Altså en tradition skal udvikles, ellers ender den på museum, og så vil vi gå på Designmuseet og se på gamle møbler, men en tradition skal simpelthen hele tiden kultiveres og diskuteres og fornyes og problematiseres selvfølgelig også, for at man kan tale om tradition, ellers er det bare historie. Jeg laver egentlig ikke, synes jeg, møbler, der larmer meget. Jeg vil gerne have, at det skal være nogle ting, som går ind i en hverdagsbrug, og så bliver en del af den sammenhæng, de skal virke i, af den kontekst. Det kan være en rummelig kontekst, eller som stole møbler i en eller anden familie, eller til hverdagsbrug. Og så vil jeg selvfølgelig gerne have, håber jeg på, at de holder lang tid, at de har en lang visuel holdbarhed. Jamen, man kan sige, at jeg er fascineret af materialers muligheder og er optaget af den der dialog, der er, når man arbejder med et materiale. Man gør noget ved et materiale, bearbejder det med en eller anden form for teknologi, og så giver det noget tilbage. Og det svar, man får, det kan man så bruge til at stille nye spørgsmål. Det synes jeg er enormt stimulerende. Det er sådan set også noget, jeg bruger meget i min undervisning her, fordi det er et meget praktisk fag. Og når vi tegner møbler her på akademiet, så gør vi det til sådan en vekselvirkning mellem værkstedsarbejde og tegnesalsarbejde. Det vil sige, at man sidder og tegner, og både ved sin computer og bygger små modeller og sådan noget, men man går også over i værkstedet og realiserer dem og eksperimenterer og udforsker. Så værkstederne er ikke alene noget et sted, hvor man går hen og laver færdige modeller, men man udvikler sit projekt der. Og det er tilbage til den der dialog med materialet. Det synes jeg er befordrende, og det er også vigtigt, at man bruger det i sin proces hele vejen. Jeg har undervist i 24 år, tror jeg, og det har selvfølgelig også været sådan en dynamisk udvikling på en eller anden måde. Tingene har ændret sig, og jeg tror godt, at jeg kan sige, at den skole, jeg gik i, det var et sted, hvor man kunne gå ind, og så kunne man faktisk få svar. Man kunne lære den gode smag at kende, om man så må sige. Jeg tror, i langt højere grad, uddannelse i dag er et sted, hvor vi ikke har svarene nødvendigvis, men det er et sted, hvor vi stiller spørgsmålene. Altså, dybest set tror jeg ikke, man skal undervise, ikke? Hvis det ikke er, det er fordi, man gerne vil lære noget. Altså, jeg bilder mig egentlig ikke ind, at jeg skal lære de studerende en hel masse ting, men jeg har måske lidt mere erfaring, og vil meget gerne være med til at stille nogle rammer op, hvor vi kan udforske og stille nogle spørgsmål. I det hele taget er vi jo i en tid, hvor det er ligesom, om vi alle sammen går og venter på, at nogen skal fortælle os, hvad vi skal gøre. Men der er ikke nogen entydige svar. Det er meget komplekst, men vi må stille nogle spørgsmål, og det kan vi gøre sammen.